elsker dig, og jeg ved, du elsker mig. Og hvad der så end sker, lad det ske, for jeg er din. Og selvom vi har skændtes tit, og du... Ej, Rolf, han er bare totalt forlæst. Han ligner virkelig bare en idiot. Ja, mega. Ja, han stikker bare så meget i bud af. Tjøs! Jeg har brugt din lille lort. Du kan bare vente dig, kan du? Kom. Du lærte man i gamle dage. Tis stille! Du skal også på. Det var nice. brænder benzin af på H.C. Andersens Boulevard. Fanden er i går? Har I slået benene? Nej, vi har bare skidt i bukserne. Er det ikke der Ruth der bor henne i huset om hjørnet? Jo, det er det. Hvorfor? Skal vi ikke gå frem, men tilbage, hvis du forstår? Ja, og heller ikke fra side til side. Nå. Nej, kom med os, så bliver det fest. Der er ikke noget at være bange for den her skide skov, og der skal jo aldrig en skid. Ja, okay. Hvis du ikke vil tro på os, ja, så er det gratis væk. Held og lykke der. Kom nu, bliv ved, lad mig smile lidt sød på din krop. Baby, lad være stop. Temperaturen stiger. Hvad så der, Fresh? Er det ikke der hedder Ruth der? Det er det jo, ikke? Hvorfor? Freaks. Du må ikke gå hjem der, det er farligt. Det er farligt, jeg tror, der kan blive slået ihjel, mand. Hvorfor siger alle det til mig? Der sker jo ikke en skid i den her skov. Skrid nu mere. Freaks. Du må sgu da også bare selv om her. Ja, vi er fandme selv om. Chips. Så er det en lille svans. Har du bank, eller hvad? Gør du det, var? Hvor er dig, mand? Hvad fanden laver I her? Kan der bare komme an? Hold kæft for et armer, mand. Det er sagt væk til at få fundet arbejdsro. Ej, ja. Nej. Har vi været venner, må du se? Hvor er det godt, at tage mine venner med jer. Kom ind, far. Kom ind, far. skal fandme ikke have gæster nu. Kom der ind, far. Kom ind, lille gutter. Kom ind, far. Det sagde for meget. Så vil jeg læse en lille historie for jer. What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They
my love, my love, my love, my love. You love my lady love. My hump, my hump, my hump. Skulle lave en præsentation, bare sådan en kort en til jeres film. Hvad skulle det så være? Ind i kameraet her. Ja, ind i kameraet, ja. Bare kom an. Hold kæft, hvor I larmer herude, mand. Hvad fanden laver I? Your money on me.